En ny type nyhedsformidling er ved at se dagens lys i Danmark. Det er nyhedsformidling via sociale medier som for eksempel billedtjenesten Instagram eller telefonappen Snapchat. Snapchat, hvad for noget, spørger du måske? Jo, det er en app, som netop i dag er blevet vurderet til mere end 50 milliarder kroner. Det fungerer ved, at man tager et billede eller laver en video med sin mobil. Sådan, så sender man det til en ven. Og sådan her ser det ud, når han så åbner den. Og han kan se motivet i maks 10 sekunder. Formålet med den her type nyhedsformidling er at nå ud til især det yngre publikum gennem de medier, som de allerede bruger. Det har Anders Kongstad, en ung iværksætter fra Aarhus, fundet ud af. Han har netop startet sit helt eget nyhedsmedie. Drenge, er I klar dernede? Ja. Okay. Anders Kongstad er journalist. Jeg banker på 2 gange. Og i gang med at lave en god gammeldags nyhedsreportage, serveret på en helt ny måde. Det er Snapchat. Historien her jeg go? Om nogle aarhusianske drenge, der har åbnet et spillested i en bunker, kan nemlig kun ses på Snapchat. Nu tager jeg lige et billede af. Alle de unge, de bruger Snapchat. Altså, hvorfor ikke prøve at lave et nyhedsmedie på Snapchat? Og selvom det godt kan være lidt bøvlet... Drenge, kan jeg lige få jer til at komme herover igen? Okay. Med Snapchat kan han kun optage 10 sekunder i gangen. Fordi den stoppede her med at filme, nu har jeg gemt. Så rammer det, Anders Kongstad laver, plet i tidsånden. Det bobler alle steder på kloden i øjeblikket med Snapchat, for det er kun en 1 år, 1½ år gammel platform. Det, Anders Kongstad laver, er ikke i sig selv noget nyt. Ligesom når man laver tv-indslag for et medie, så laver man også en storyline og forsøger at bygge historien op bedst muligt, og det er også det, jeg gør. Så har vi lige sådan gruppebilleder. Det er helt oplagt, at vi kommer til at ramme flere unge, dem der er i vores et eller andet sted målgruppe, når vi holder fest ude i byen. Den slags, der er nok flere, der vil følge med herinde. Tak for det. Det var fedt. For Anders Kongstad har fat i noget. Goddag. Det mener verdens største leverandør af software til blandt andet New York Times og Die Welt. De unge forbruger nyheder med deres sociale netværk. Det vil sige, at jeg læser ikke en avis længere, hvis jeg er ung. Jeg forventer, at nyhederne kommer til mig, hvis de er vigtige nok. Den unge iværksætter er derfor taget under selskabets vinge og har fået en plads på kontoret. De ser store muligheder i ideen, der ifølge Anders Kongstad selv lå lige for. Altså Snapchat, det er jo til for at holde sine venner opdateret på det, man foretager sig. Så hvorfor ikke holde folk på Snapchat opdateret på, hvad der foregår rundt omkring i verden og hvad der foregår i deres lokalsamfund. Men, advarer eksperten, den populære gule app kan også nemt risikere at ramme en udløbsdato. Om et par år står vi måske og taler om en ny farve-app og et nyt navn, et nyt fænomen. Lige nu er det Snapchat. Anders Kongstad tror på sin idé og er heller ikke bange for konkurrence fra de gamle medier. Ja, de kvæser mig, hvis de klarer sig bedre end mig. Og det er jo så spørgsmålet, om de kan det. Jeg synes selv, at jeg er ved at få opbygget et medie på Snapchat, som er meget slagkraftigt. Snap-kanalen har lige nu, hvad Anders Kongstad selv kalder for 1.500 følgere. Hvis du stadig er i tvivl om, hvordan det der Snapchat fungerer, så har vi lagt en kort video ud på vores Facebook-side 22 Skammelsen. Her kan du se, hvordan det ser ud, når man sender et Snap.